Og her står vi ved en nybygning med en rød plastikdør. Hvad er ideen i det? Ja, en rød plastikdør. Vi skal jo teste klimaskærmen på husene, og det gør vi jo efter den her BR 2006. Og i det moment, jamen, der bruger vi en blowerdør, hedder det. En blæserdør på dansk, som vi bruger til at enten trække et undertryk i huset eller et overtryk i huset. Og ved hjælp af nogle instrumenter og nogle controller, så kan man så finde ud af, hvor stort et flow, der vil gå igennem ventilatoren på døren, men dermed også, hvor stort et flow, der kommer igennem klimaskærmen på bygningen. I korte træk, så går man ud til bygningen og har nogle tegninger med, hvor man kan se, hvad arealerne er, hvad boligarealet er på bygningen. Eventuelt volumen. Det er ikke med i normen, men de muligheder har man også med volumenberegninger. Og så taster man det ind i vores controller, sådan en handy fyr som denne her, som både laver beregningerne og styrer ventilatoren og måler trykkene osv. Og i den her indtaster man sådan set boligarealet. Og så kører man efter de normer, der skal være, og de siger, at man skal lave et undertryk på 50 pascal, hvilket ikke er særlig meget i forhold til de 101.996.000 pascal, som vi jo går i det daglige tryk. 1,5 liter må der maks komme ud igennem ventilatoren per sekund, per kvadratmeter, der er bygning. Og det er de regler, man så har sat op i Danmark ifølge vores DS og EN-normer. I andre lande har man det lidt anderledes, så taler man om totalt omgivelsesareal på huset. I Danmark taler vi om boligarealet. Men hvis der nu er for meget udstrømning, altså i den her energiskal, så har du et apparat, termografi, som du kan finde, hvad kan man sige, stederne, hvorfra det går for stærkt. Man kan finde ud af, hvor der måske er nogle tendenser til, at der vil komme noget, når vi nu laver den her vakuumtest. Og man kan også bruge termogrammerne som en dokumentation på, hvor fejlene er. Og de kan så jo igen bruges af håndværkerne til at finde ud af, hvor skal man sætte ind, og hvordan skal man prøve at udbedre den her skade i en nybygning, er det måske ikke en skade, men så man gør mindst mulig indgreb bagefter, og det er der selvfølgelig også spare en del penge, så man ikke tager et helt loft ned, hvis det er nødvendigt, kun bare tage en sektion af en liste eller et eller andet. Ja, det er rigtigt. Men I har andre døre end lige den her? Ja, vi har et bredt spektra af døre til industriejendomme og til almindelige typehuse, men man kan sige, at i Danmark, hvor boligmassen er så ens som den er, så kan den her dør faktisk klare både fra et lille sommerhus eller en lille lejlighed og op til en stor industriejendom på en 2-3.000 kvadratmeter. Kan det betale sig for installatøren at investere i en blowerdør og medfølgende udstyr? Jamen, det kan det godt, fordi at den pris, der ligger på det, det job, man laver, er både et fyldigt job, man laver rapporter og dokumenterer, og der er jo en stor boligmasse i Danmark, som både fremover og endda lige pt. Skal måles igennem og skal tjekkes. Kommunerne stiller krav. Nogle kommuner mere end andre selvfølgelig lige her i starten, men efterhånden vil der komme en jævn strøm af huse, der skal have tjekket deres klimaskærm. Og til den investering, jamen der kan man jo vælge både små termokameraer og store termokameraer, og man kan også bruge dem til installationer på elanlæg, højspænding, lavspænding, almindelige gulvvarmetjek og almindelige huseisoleringstjek osv. i almindelighed. Ja, helt klart. Masser af ting at kigge på.